Bjørnemad. Ja, bjørnemad. Til når man skal finde bjørnen. Så skal man starte med at tage noget knækbrød. Og så skal man lige skære i sådan her. Det skal lige ridses lidt. Ellers kan det godt undgå at blive sådan meget blødt. Og miste og så kan man ikke få det sprødt, når det er så blødt. Og så skal der faktisk lidt ja, så er det meget vigtigt, at man tager sådan en Bornholmerkiks. Og det er meget vigtigt, at man tager præcise antal. Altså, man skal sådan nogenlunde tage sådan her. Sådan her. Det er meget vigtigt, at der ikke kommer mere på. Og så skal man gøre sådan her, så det ikke bliver blødt. Og så skal man komme lidt af det her på. Og så skal vi have lidt af det der krømmel. Lidt jævnt fordelt. Og så skal vi bare have en skal lige have en ordentlig kniv. Så skal vi bare have en god skvat bjørn på. Godt med bjørn på. Sådan. Så skal den bare lige i ovnen. Og så skal man sådan lige holde sig lidt for næsen.